Ledere er jo rollemodeller, og alt hvad de gør, det bliver jo aflæst af medarbejdere. Så når de ligesom ikke holder barsel og ikke prioriterer det, jamen altså sender man jo et kedeligt signal, kan man sige, om hvad der er legitimt og ikke legitimt på arbejdspladsen. Danske mænd tager for lidt barsel, og det betyder, at samfundet, virksomhederne og familierne går glip af store gevinster. I dag vil jeg besøge vores ligestillingsminister Karen Ellemann, Bodil Nordiskov Ismiris, der er viceadministrerende direktør i Lederne, og lederen Rasmus, som har taget barsel med begge sine børn. Jeg vil undersøge, hvorfor vi fædre ikke tager mere barsel. Hvad betyder det for vores familier og for vores børn? Og hvem har egentlig ansvaret for, at flere fædre tager barselsorlov? Hvad forhindrer os fædre i at tage mere barsel? Jeg tror helt grundlæggende, at fædre skal have en helt solid viden om, hvilke muligheder der er. Jeg vil meget gerne starte en kampagne, der simpelthen vil have overskriften Aktion Fars Orlov. Fordi jeg synes grundlæggende, at det er ret vigtigt, at I fædre kommer på banen i jeres små børns liv. At I simpelthen bruger de muligheder, der er. Og mor skal jo også, så at sige, give lidt slip og give lidt plads til, at far kan komme på banen. Det er vigtigt, at den her diskussion, den kommer derhjemme. Hvordan får vi mødrene til at dele barslen med fædrene? En hver nybagt mor vil det bedste for sit barn. Og når undersøgelser tydeligt dokumenterer, at det også er vigtigt for et lille barn at få skabt nogle stærke bånd til sin far, helt ærligt, så tror jeg godt, man kan blive overbevist om, at det her må vi finde ud af at dele. Det her dele orloven imellem sig, indlysende er en win-win, både for mor, for far, for barn og så sandelig også for virksomhederne. Hej, Anna. Hej, Bodil. Hej. Velkommen til. Hej. Vi skal herop. Hvem har ansvaret for, at flere fædre tager barsel? Jamen, det er placeret flere steder. Jeg synes, først og fremmest handler det selvfølgelig om, at man hjemme i familierne gør sig klart, hvad er det, man vil. Og det er jo der, det hele det starter. Men så er der selvfølgelig også nogle strukturer i samfundet, som gør, at man enten kan begrænse eller befordre det her. Ikke? Og det er klart, at når vi kan se i vores undersøgelser, at de mandlige ledere ikke rigtig prioriterer barsel, i hvert fald ikke ret meget mere end de her 14 dage, jamen, så synes vi jo, det er problematisk, fordi ledere er jo rollemodeller, og alt hvad de gør, det bliver jo aflæst af medarbejdere. Så når de ligesom ikke holder barsel og ikke prioriterer det, jamen altså sender man jo et kedeligt signal, kan man sige, om hvad der er legitimt og ikke legitimt på arbejdspladsen. Hvorfor tror du, det er sådan? Mere end 50% mener, jamen altså det er jo fordi hustruen derhjemme vil have det hele. Hvad skal manden sige til kvinden derhjemme? Vi mener som organisation, at der er behov for, at vi kaster nogle nye argumenter ind i debatten. Og der er man jo nødt til at gå ind og få fortalt de her kvinder, at det gør faktisk en forskel, om manden er på banen eller ej. Hvad betyder det? I Sverige, jamen, der viser det, at jo mere involveret man er som far, jo mere succes får barnet faktisk i skolen. Og det er nogle ret hardcore parametre, vi kan måle det på. Det er sådan noget som karakter, det er trivsel generelt, og det er lavere fravær. Og det er jo den slags ting og den slags budskaber, vi også skal have ind i den danske debat. Og det er det, vi tror på, fordi så kan man sige, ligegyldigt hvor længe man som mor tager barsel, så vil man aldrig kunne kompensere for det, som en far kan give. Ansvaret for, at flere fædre tager barsel, ligger altså både hos virksomhederne, hos lederne og familierne selv. Nu vil jeg besøge lederen Rasmus, der har taget barsel med begge sine børn, og finde ud af, hvad det har betydet for familien og for børnene. Hej, Rasmus. Hej. Hej. Velkommen til. Tak skal du have. Tak. Jeg har lavet en kop kaffe. Ja, tak. Rasmus, hvorfor valgte du at tage barsel med dine børn? Der var egentlig to grunde. Det ene var sådan lidt egoistisk for mig selv. Jeg ville gerne have en god relation til mine børn. Og det andet var sådan en overvejelse om, hvordan vi kunne få et ligeværdigt forhold i det hele taget. Både mig og min kæreste. Så kan man begge to tage barnets sygedag, man kan begge to klare en familiefødselsdag, hvor unge græder. Hvad med din arbejdsplads? Hvad tænkte du over der? Altså, vi var i sådan en kritisk arbejdssituation, hvor vi var i gang med sådan en slags iværksætterprojekt, så alle var kritisk nødvendige på arbejdspladsen. Men vi ville etablere en eller anden form for kultur omkring barsel med den første, der tog det. Og jeg tænker, det som alle ledere gør i hverdagen, tænker strategisk og træffer nogle valg, der skal holde i mange år. Det kan man også gøre med barsel til ledere og mandlige ledere. Det handler om at etablere en kultur. Hvad det betyder for din familie? Jeg tror, det betyder meget for børnene at opleve, at begge forældre er kompetente til at have med dem at gøre. Og det har også givet sådan en respekt for både den, der er på arbejde, det kan være vigtigt, og en respekt for, hvad laver den person, der er hjemme med børnene. Og så kan man jo sige, at de bliver jo hurtigt større, børnene. Så der er ikke noget tabt ved at tage de der
3 måneder, og så tage de der 12 sygedage, der dumper ind i løbet af en almindelig spædbarnsperiode. Tak for snakken. Det var så lidt. Hej igen.